Ronja, skal du have dem på? Den er da fin. Der er der i hvert fald en stor skygge på. Jeg har købt en ny cykelhjelm. Så siger Mokker, den sidder alt for højt på hovedet. Ferie, så den sidder jo på hovedet. Kunne du da ikke have fået en, der klædte dig? Det bliver dyrt, hvis den også skal klæde. Der er da ikke en cykelhjelm, der klæder nogen. Nej, jeg er helt enig. Der er de til at strikke der. Kan jeg nå at fange det? Ja, Ronja. Må jeg se? Ronja. Ronja. Kan hun få solbrillerne på? Hej, hej. Ronja. Se op. Jeg skal godt forstå, at du glor. Må jeg se, Ronja? Hvor er mor han? Ronja, kig på mig. Hvor er mor han? Ronja, Hvor er mor han? Ronja. Nej, hvor er du fin. De sidder en lille smule skævt.